har vi altså 4 slags. Vi har en, så har vi 3 hunder. Vores mand Ejgil og Freja, vores første hund Freja, altså de 2 ældste, de kom hertil i 97 som bifangst i et fiskenet. Senere der kom Tisen, kom hertil i 2004, også som bifangst. Og så det sidste skud på stammen, Amanda, som vi kan se heroppe i hjørnet. Hun er altså født her på stedet i fangenskab, Ejgil som far og med Freja som mor. Så det er altså noget helt specielt og noget, som vi kan være rigtig, rigtig stolte af i Fjordbælt, fordi vi de første, der nogensinde har afledt et marsvin i fangenskab. Og det har altså givet os nogle muligheder for at lave en masse undersøgelser af deres adfærd, hvordan sådan en kalv og hendes mor, hvordan deres adfærd er sammen, og hvordan de reagerer på hinanden. Så det er jo fint. In English, then we got Harbour Cowboys. We got 4 of them. 1 male called Ejgil, and then 3 females called Freja, and the youngest one called Amanda. Fig is going to be over here, Jan in the water. And she's the youngest one who is born here on the center. And we're very proud of that because we're the first ever to have bred to have got a younger Cowboy from captivity. So, Harbour Cowboys is the most common whale in Denmark, and it's the only one we eat here, so it's the only one that we can say is really Danish. Så er vi klar til at starte, og ligesom over vores sæler, så reagerer de på navneskiltene. Som sagt, over ved jer herovre i hjørnet, der skal vi have Frit, som altså er det mindste marsvin, og over ved Martin herovre, der har vi hendes mor, som er så Freja. Du står op, så kan du se. So today we're going to see here at Frit, Freja, Janet, and Freja, her mother, over there with Martin. Prøv at se sammen. Kig til foder. Janet is just saying that I have standing still and she doesn't tip over. Og Janet siger bare lige, at jeg skal lade være med at ikke hoppe alt for meget, for så falder vi til vandet. Her ved vores marsvin er det vigtigt på samme måde som overhovedspillerne, at vi har lidt omgang med fisk hver dag. Så nu, Martin herovre, han vender og drejer lidt på Freja for ligesom at det skal være vant til, at man undersøger hende. Når han nu kører med hånden frem på tilbage, som man gjorde før, så er det for at stimulere, at man selvfølgelig kan lave ultralydsscanning. Frit herovre, hun leger det lige lidt med, for hun fik besked for at hente den ring, som bliver smidt til dem. Når vi smider sådan noget ud i den, så både for at lege lidt hjem, men også for, hvis nu der ligger et eller andet i vandet, hvis nu en gæst taber en hat eller et eller andet, så kan vi både blive Martin om at hente, men alligevel ikke før de får besked på det, fordi de skal have besked på, at de må have lov til at hente og ikke før. The ring we are thrown in the water is some kind of game for the animal, but also something we do to, if someone drops something in the water, they don't get scared and doesn't just keep biting something that they're not supposed to bite in. Over ved Martin herovre, hvis vi retter blikket herovre, så har vi sådan en sjov stang, vi har fået med en rød dut for enden. Den bruger vi til at træne vores marsvin med. Og helt fra starten af, så lærer de, at hvis man rører den røde dut ud for enden, bolden derude, så betyder det altså, at man får en fisk. Og på den måde, så kan man ved at holde den længere og længere op af vandet, lære dyret og komme ud af vandet. Og til sidst kan man så afslutte med, at det ender med at kunne hoppe ud til bolden derude. In English, there's 6 is for training the animal. They are told when they hit the red one out in the end, then they are giving a fish, and then you can just pull it out of the water, and then get the cowboys to jump higher and higher. Så nu skal I se, hvad det bliver til. Hvis I kigger altså bolden derude, så kommer vi lige et marsvin ud af vandet. Look at the ball. Det er meningen, at hun skal ramme bolden, ellers så får hun ikke nogen belønning, så nu får hun lige en tur til. You have to hit the orange ball, otherwise she's not going to
Det er også going to get a fish. Vi prøver lige at sætte den lidt ned, for det virker måske som om, at den er blevet sat mere til højre, end den drejer. Og jeg kan finde ud af det. Du skal så kigge. Så kig på bolden. Nu kan jeg se over, at vi leger noget akkurat med sving over. Og det der er meningen, det er, at det får at vise hendes sonarsystem. Det er sådan, at vores varsel, de kan jage ved hjælp af sådan et kliksystem, hvor de sender en masse lyd ud, og så lytter de til det ekko, der kommer tilbage. Og på den måde kan de finde ud af, hvor der befinder sig fisk i vandet. Now showing a fish. She has this bubble in her eye, and this way you can show how she can find the fish without using her eyes. She uses this click. She put out, and then she listens to the echo that comes back, and then you can tell where in the water the fish is. Men jeg der fik rigtig lidt besked på, og en ud på kommando, det er også noget, der er lidt vigtigt, som vi skal tjekke, om de er i god tilstand. På den måde, så kan man lugte til sin udånding lugt, og så finde ud af, om det lugter, som det skal, eller om der er et eller andet æg. Ja, det var godt. Så er kommet til. Jo, du får en nu. Godt, så prøver vi ud bolden igen og ser, om hun kan ramme den gang. Take a look at the ball again.